Yes, god søndag. Det er så en tredjedel af min politikvideo med tronskift, men jeg er nødt til lige at spise mit varme mad. Så fuck, jeg er ikke specielt vild med kongehus, fordi det er en del af noget fortid med et klassedelt samfund med grever, baroner, konger og den slags mennesker, der tror, der er bedre end alle mulige andre mennesker. Altså folk, der er født til privilegier. Så om det er så dronningen er jo snart, de kommer der klokken og få minutter, skal de i statsråd. Så der er jo helt sort af mennesker der. Så der har ikke været nogen tossede mennesker nu at kaste sig ud foran karetten, heldigvis. Nu kører stadig, det var lige ved at komme derned, ikke? Jeg skal lige puste min næse. Jeg sidder og spiser, så jeg er ikke færdig med at spise. Så har jeg ikke tænkt mig klog på det her hele dag, men det kommer heller ikke til at veje. Kl. 15 bliver han udråbt som konge om 10. Så kører han tilbage til hans Amalienborg. Så ved jeg ikke, om man kommer ud der og vinker. Det tror jeg, han gør. Måske. Jeg ved ikke, om de kommer ud på balkonen og vinker. Når de er hjemme, da. Jeg skal sikkert have noget ekstra lækkert at spise i aften. Det her søndag aften her. Jeg mener hans mor og kone og så. Skal nok ikke have pastasup med porre her. Eller pizza. Man kan godt have sådan et kongehus, der er sådan et, ceremonier og sådan, men ikke har noget som helst at gøre med vores folkestyre. Jeg kan ikke se nogen grund til, hvorfor minister skal forbi kongen, når det bliver udvalgt og sådan. Så man kunne have sådan et ceremonielt kongehus, som kan rejse rundt og lege konger og dronninger og sådan. Det koster så en masse penge og sådan noget. De betaler skat og sådan noget. De betaler ikke skat. Får vist 150 millioner om året eller sådan noget, 120-130, det koster altså meget mere. Med alle mulige, for med alle mulige offentlige betaler altså deres vedligeholdelse og sikkerhed og alt muligt. Og privatjet og sådan noget, det koster altså meget mere end det. De flyver rundt i forsvarets fly som privatjet og sådan. Så jeg vil gerne spise min sukfane. Så dronningen skal i statsråd om 2 minutter her. Det er så gården inde i et på Christians Folketing. Christiansborg Slotsplads, tror jeg. Nej, jeg tror, det er en anden indgang. Det er en anden indgang til Folketinget ligger jo derinde. Men jeg er ikke så kendt. Jeg har ikke været i København 7 år, så. Så se, hvor mange mennesker der er. Og helt sort. Det er så ikke godt der at stå, man har været i byen i går.
og lige skal have et toilet i løbet af 5-10 minutter, så det bliver lidt svært. Hvis man står herinde og skal på toilettet lige, man har, nu skal jeg lige drukke for meget i går, nu skal vi lige på toilettet der. Så bliver det lidt svært. Jeg ved ikke, hvad der er der. Så jeg tror, det er der. De kommer ud der, men det er så først kl. 15. Men jeg er ikke at spise færdig, så. Jeg synes ikke, vi skal afskaffe kongehuset, man kunne have et kongehus som, som et sådan ceremonielt kongehus, som repræsenterer Danmark på forskellige måder. Men alt det der med minister skal forbi konger og blive godkendt, synes jeg. Skal droppe af det der. Hvorfor de skal det? Jeg har 5-6 videoer nu. Der er 7 på det kamera. Jeg har masser af videoer, skal uploade. Så jeg ikke tænkt mig at sidde og kigge på det der. Så lad os lige skylle løbden af. Jeg ved ikke, hvad der sker der. De løber hen. Jamen, det er jo nok, når, når de er kørt forbi, så bliver der åbnet lidt. Men jeg er ved at lave noget andet, når jeg sidder og skylder op sup og vasker op og sådan noget. Så man kunne så optage klokken 15, når han kommer ud på balkonen, kan jeg lige optage. Så jeg gerne videre med mit eget liv her, i min lejlighed. Men når dronningen er skrevet under om et par minutter, jamen så har vi officielt en ny konge i Danmark og så. Men jeg vil gerne videre med min eget liv her. I min lille lejlighed. Så sigt man skal afskaffe kongehuset. Man kunne godt man kunne lave det op sådan et ceremonikongehus. Og så holde det væk fra vores folketing og folkestyre. Kongehuset skal ikke have noget at gøre med vores folketing og folkestyre. Som sagt, jeg har endet at lave nogen det der. Så tillykke med kongen.